Og så i morgen er det Hui-bakken. Nu er det Hui. Er det noget, det ligger i baghovedet, eller den tager vi bare i morgen? Hvordan har du det med det? Ja, det ligger ikke kun i baghovedet, det ligger også i forhovedet, fordi at alle snakker om den. Og det er lidt ligesom dem, der har kørt den, de gør den til et eller andet sådan meget mytisk, og gud, du skal, altså, og hvis ikke du kører på den måde, så dør baby og alt muligt andet. Det er helt vildt. Så allerede nu, inden jeg har været på den, så frygter jeg den. Og jeg har fået rigtig mange gode råd til, hvordan den skal angribes. Desværre så strider alle rådene i modsat retning, og så jeg ved ikke, hvilken lidt jeg skal tage, men det er jo sådan typisk radikal jo.